Pronationsteknikken. Tommelfingeren kommer på ulna. De fire fingre kommer på den ulna side af radius. Ikke? Ned fra og fixere. Jeg kan bruge spjorten til noget. Aha. Har du taget den med? Skal jeg gøre det? Ja, nej. Radius og ulna her tager lidt bedre. Mulligan mener, at ulna er heroppe i forhold til radius. Og dermed, når man skal dreje, så sker der noget kompression her. Så kan man ikke dreje. Typisk efter frakturer, håndledsfrakturer, radiusfrakturer, så kan det skabe sådan nogle ujævnheder. Og man lægger ikke mærke til det, før det hele healer, fordi man har ligget i kast. Først når man tager det ud, så når man drejer hånden, så kan man ikke. Og det er meget problematisk, fordi så kan man ikke spise, så kan man ikke holde sin baby, og det er rigtig mange ting, der driller med at kunne gøre nogle ting med hånden. Måden vi gør det på, at vi kommer ind på ulna her, og de andre fire fingre, så ligesom et klavergreb, der kommer rundt og holder på den ulna side af radius, altså så tæt på ulna som muligt. Hvis der er noget væv her, der er tæer, viner, linde, snask, så dem flytter vi bare med vores fingre. Spørg om det dunker, så ved vi i hvert fald, om vi er det rigtige sted. Den næste del af det, så er jeg her og der, den næste del, den her tommelfinger kommer på toppen af min tommel, af den anden tommelfinger. Og de her fingre går ned og støtter de andre fingre, så på den måde støtter de radius. Hvad ender vi med? Vi ender med en situation, der ser sådan her ud. Og gliden ser sådan her ud. Det er via den her, via min venstre tommelfinger, skubber jeg til min højre tommelfinger. Og på den måde separerer jeg ulna fra radius i den rigtige retning, og det er den her retning. Okay? Vi gør, jeg holder det her, jeg holder hele det her glide, og man kan typisk mærke gliden, og typisk er det ikke det misbehagelige sted af hånden, så brug et stykke spons på hånden. Så der, og så beder jeg patienten om at supinere sin arm stille og roligt, fordi det er svært at holde den der glide, så derfor skal det foregå langsomt. Og når armen kommer der, så beder jeg patienten om at holde ned på den her og dreje den yderligere. Vi gør det lige på hånden, så I kan se, hvordan det ser ud. Jeg anbefaler at bruge sådan noget Matas ting, som er meget værdifuldt for at ikke skabe noget gener på huden, så vi kan bruge den, eller Mulligan kan sætte sælger sådan nogle sponge også, men det her, det er fint. Så kan I se, tommelfingeren kommer der, kan du mærke det her? Og her går jeg ind i underarm, fjerner jeg stille og roligt vævet til den ene side eller den anden, så kan jeg komme ned og mærke, at jeg er fixeret på indersiden af radius. Er det her okay? Er det okay? Ja. Ja. Og de her fingre kommer der. Og nu kommer min glide, og nogle gange tager det en lille smule tid til at finde den rigtige, men... Er det her okay? Ja. Kan du mærke, at den glider i forhold til, at det glider i forhold til hinanden? Den holder jeg. Her har vi ikke et problem. Når man har et problem, så kan det mærkes ret tydeligt, så bliver det sådan nærmest. Ikke? Så der og der. Presser jeg der på ulna, modsat og stille og roligt, så, og ser til patienten, som om du skal spise det æble. Når de kommer dertil, så skal patienten tage fat i sin underarm og dreje den yderligere i supination. Og så gør vi det. Okay? Læg. Nu har jeg sluppet, så du kan mærke, hvordan jeg slipper, så glider det bare. Men ideen er, at det er at få fat i den hele vejen der, nu gør jeg det rigtigt, og så bringe den tilbage langsomt, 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 langsomt. Der, over på os, der, og så tilbage. Kan du mærke, hvor meget jeg er på? At det er svært at holde det, nej? Når I kommer tilbage, så I vil kunne mærke, at det er meget svært at holde det. Okay?
Det kunne blive lidt problematisk med at stå her, ikke? Fordi når hun skal prøve, hvor skal jeg gå hen? Så man plejer, Mermaligan har en fantastisk teknik, jeg tror ikke, vi skal filme det, men I skal se det.